Vi skal snakke lidt i dag om ting og sager, der vedrører den her verden, den her verdens tilstand og den her verdens økonomi. Og et hovedemne, en hovedindfaldsvinkel, det er penge, finans, økonomi. Hvad er det for noget med det? Hvad er det i bund og grund for noget? Og hvad er det for nogle implikationer, de har for vores allesammens liv, for vores allesammens velfærd eller mangel på samme? Der kunne være mange kloge ord og bemærkninger fra såkaldte eksperter om det her, men det underlige, jeg har fundet ud af, det er, at når jeg spørger såkaldte eksperter, der skulle være eksperter, så får man en sludder for en sladder. Mm, det er rigtigt. Og jeg sidder her i dag med Mads Pallesvig, finansmand. Jeg skulle måske sige tidligere finansmand, men du ved, ligesom man er en gang CIA, så er man altid CIA. Ja, så er det, man en gang finansmand, så er man det, så ved man noget om det. Og jeg ved, at du for år tilbage var aktiv i den her verden der, og måske havde nogle mistanker om, at der var ugler i mosen. Men du kunne måske ikke helt sætte fingeren på, hvor uglerne befandt sig henne, og hvordan de nu tudede, og hvad det hele var for noget. Fordi når man er i en verden, så er man jo sådan som en fisk i vandet. Man svømmer i det vand, man nu svømmer i, ikke? Vil du sige det? Ja, det tænker jeg meget godt på at sige. Altså, jeg kunne se, at der var nogen, der tjente penge på krige. Men jeg dengang troede jeg, ligesom de fleste måske gør i dag, at det bare var opportunister, som ligesom siger, ah fedt, ligesom der er gribe, når der er nogen, der dør. Vi ser på en tegnefilm ude på en ørken, og der er et eller andet, en død ko, så kommer der gribende hen. Og det er det samme billede, jeg tror, de fleste har, når der kommer krige, at så er der nogen forretningsfolk, som er så psykopatiske, at de tænker bare på, nu kan de tjene nogle penge på den her død og ødelæggelse. Og det er der måske også noget om. Dem er der mange af, ja. men det, jeg er kommet frem til nu, med de intense studier, jeg lavede de sidste 5 år, det er, at det er simpelthen planlagt. Og de går efter ofte, ja, de diskriminerer ikke efter gennem velfungerende og ikke velfungerende lande, men specielt velfungerende lande vil de gerne smadre. Og så tjene penge på dels at sælge våben til begge sider i krigen, og dels på at låne penge til finansieringen af de her våben, og bagefter på genopbygningen af de lande. Og så har de sørget jo så for, at de får installeret en regering, som de synes passer ind i deres egne, hvad hedder det, målsætning. Ja, og genopbygning består ofte i en genopbygning, hvor der inkluderer militærbaser og installationer, der kan sørge for logistikken, så de kan transportere dette lands ressourcer ud. Ud af landet, helst, ja. Uden at betale for det. Ja, helt sikkert. Ja. Og der har jo i hvert fald været en der er jo folk, der har blotlagt de her ting, som faktisk selv har været med til det, og en af de folk, som var med til det, det var en, som selv kaldte sig for en økonomisk hitman. Ja. Perkins. John Perkins, ja, og som vi kender. Og han er jo en fantastisk fyr. Og et af de udsagn, han faktisk kom med for nylig, og jeg vil gerne anbefale en 4-dels-serie, som Sean Stone lavede. Mm. Apropos, så har du selv talt med Sean Stone, ja, i et af hans interviews. Hvor Perkins så siger, han får lov til ligesom at runde det hele af, fordi vi kan jo godt have den her fornemmelse af, at finansfolk, det er altså nogle banditter, og businessfolk, det er også nogle banditter, det er nogle onde kapitalister, ikke? Mm. Men det, som han undrede sig over, det var, at han, efter han skrev sådan en kontroversiel bog, hvor han faktisk afslører hele det her onde finanshaj, attack-spil mod lande, befolkninger, grupper osv. Så bliver han faktisk inviteret ud til at holde foredrag om sin bog i store virksomheder. Så tænker jeg, hvad vil de med sådan en som mig? For de har jo selv været en del af det her, ikke? Men som man siger, jamen det her, det er jo folk, som i virkeligheden gerne vil tjene nogle penge, og de hader i virkeligheden tanken om, at de gør det på en beskidt måde. Ikke? Mm. De vil faktisk gerne ud af det, men der er jo et kæmpestort pres, der hviler på dem fra deres, hvad kan man sige, de har jo også nogle opdragsgiver og sådan virksomhedsbosser, ikke? Og som jeg skrev i en blog for nylig, en CEO sidder jo løst i sadlen, han kan blive fyret når som helst af bestyrelsen, og hvem er den bestyrelse? Præcis. Ja? Har du oplevet sådan nogle bestyrelser rundt omkring? Ja, altså, jeg synes nok, jeg kunne fornemme, hvad der var godt at tale om, hvad der ikke var godt at tale om. Ikke? Jeg husker en gang, jeg stod inde i Danske Bank. Jeg arbejdede i Danske Bank i 2009, da den her finanskrise lige var på sit højeste i Sydeuropa.
og der kom ud med nogle diskussioner om hjælpepakker. Ja. Og der rejste dem så op på tradingfloret om morgenen, der havde vi morgenmøde, og så sagde jeg jo så, at det, der kommer til at ske nu, det er det, der altid sker, når IMF går ind i et land, det er, at de låner pengene ud til en så høj rente, som landet ikke kan, Grækenland i det her tilfælde, ikke kan have råd til at betale. Og så vil de kræve privatiseringer, mm-hmm. og de vil kræve nedskæringer i den offentlige sektor, hvilket gør, at skatteindtægterne falder endnu mere, så de slet ikke kan betale tilbage. Og det er by design, det er meningen. For når de ikke kan betale tilbage, så har de jo så stillet hele deres infrastruktur, deres, i Grækenland stillet deres havne, måske deres øer, alle deres naturressourcer og virksomheder til sikkerhed. Mm-hmm. Og så kan de her banksteds, som det jo vitterligt er, opkøbe det til ingen penge. Og det er simpelthen det, der sker. Og det var faktisk før, at det her regulære attack kom imod Grækenland. Det var jo så forberedt et stykke tid i forvejen, der hvor de er inde og lave bailouts, og hvor Deutsche Bank er inde og Goldman Sachs er inde og give dem et godt tilbud. Det var før den tid, du snakker om, i 2009, ikke, eller hvad? Ja, det var i 2009, jeg stillede mig op, eller slutningen af 2008, og det var jo så der, hvor det startede med at gå galt. Der var Grækenland jo stadigvæk rige. Altså i 2008 havde de jo en ekstrem høj levestandard. Ja. Altså vi snakker om almindelige mennesker med almindelige arbejderklasse lønninger. De gik på restaurant næsten hver dag, og de havde der ferie på de små græske øer flere gange om året, alle sammen. Og nu har de jo simpelthen ikke råd til at betale elregninger, og kvinder må prostituere sig selv for at betale for mad på bordet. Altså, pæne familiemedlemmer. Altså, det er virkelig groft, det der foregår. Og det er by design, at de gør det land efter land. Og en af lækkerbiskenerne ved Sydeuropa, det er, at de kunne tjene penge på dels, da de skulle inviteres ind i Europa, ind i EU, så fik de lovning om at låne en masse penge. Der ville komme økonomisk vækst. Så fik de investeringer fra EU i infrastruktur i form af motorveje og havne og lufthavne og forskellige den slags ting. Og det gav jo så også flere penge ind i økonomien, som spredte sig i form af lønninger og investeringer og gav multiplikatoreffekt, og folk blev vitterligt rigere og fik en højere levestandard. Og så stiger ejendomspriserne jo. Mm-hmm. Det der så er specielt ved grækerne og spanjolerne og franskmændene, eller undskyld, og italienerne, det er, at de har tradition for at have en familiehjem. Ja. Så næsten alle sydeuropæerne, hvis de går hen og bliver arbejdsløse, eller det kniver, så kan de altid flytte hjem, enten hos farfar eller morfar. For han har altid en kæmpe villa på 400 kvadratmeter med en olivenmark, og der kan de altid bo, indtil de lige kommer på fod igen. Ja. Og det er jo en lækkerbisken, hvor du, hvis du sammenligner Sydeuropa med for eksempel Tyskland og Danmark, så er gældsbelastningen på fast ejendom meget, meget højere i Nordeuropa, end den er dernede. Ja. De har simpelthen næsten ikke haft nogen lån. Og hvis du så lægger det oveni, at de her ejendomsstigninger kom jo så hurtigt, at de næsten ikke kunne nå at tage lån. Så det var jo super lækkert for banksterne i 2008 at lave en finanskrise, der var targetet bevidst kun imod Sydeuropa. Nordeuropa var der ikke så meget at hente, fordi vi havde jo allerede en belåning på 80%, så hvor meget kan du få det, hvis du kører det helt ned under, så begynder det at gå op for befolkningen, vi hellere må have et andet system, og begynder de at tænke for meget, det kan vi ikke have. Så vi skal selvfølgelig få lov, vi får lidt på hug, og vores ejendomspriser faldt 10-20%, og så gik det 3 år, så var de op igen. Ikke? Men i Sydeuropa, der kunne de tåle et kæmpe prisfald på måske 50%, fordi der var så meget friværdi i. Og den anden ting, de så også gjorde, det var, at for at kunne få fat i de her penge, så var de også nødt til at smadre den offentlige sektor. De var nødt til at fjerne indtægtsgrundlaget, og det gjorde de ved at insistere på, at alle de blev fyret i den offentlige sektor, og de privatiserede osv. Når der så stadig manglede indtægter, så fik de den gode idé, jamen hvad med, om vi laver noget ejendomsskat? Og så er det jo det, at du har ikke nogen penge, og du har ikke noget job, men du kan det mindste bo gratis hos din morfar eller hvad det er. Mm-hmm. Men nu er de nødt til at optage lån i deres boliger for at få råd til at betale ejendomsskatten. Så stille og roligt lykkes det for banksterne at få øget gældsbelastningen af de her boliger dernede. Og det er bare et eksempel på, hvordan altså John Perkins, som er economic hitman, har været med til at hjælpe med at stjæle naturressourcer fra forskellige lande. Og jeg har så været finansmand, jeg sidder i Credit Suisse og i Morgan Stanley og Barclays i London, og jeg har handlet statsobligationer, så jeg ved lidt om landets økonomi og nationaløkonomi. Mm. Så det er mere over i min boldgade. Det, der skete i Sydeuropa, det var præcis det her, der skete. Ikke? Mm-hmm.
Og i øvrigt var Goldman Sachs involveret i bevidst svindel med regnskabssvindel med den græske stat for at få Grækenland med ind i EU. Hvis bare de var kommet ind i EU, så har de aldrig fået euroen, så har de aldrig haft noget problem. Nej. Fordi hvis bare grækerne havde gjort ligesom amerikanerne. Amerikanerne har jo et ord, der hedder, at dollar is a dollar. Og der mener de, at vi låner aldrig udenlandsk valuta. Og det er det, de er, fordi så de kan altid printe. Hvis altså mange siger, at dollaren går under. Jamen dollaren kan jo ikke gå under, for de kan printe lige så mange, de vil. Så når hvis kineserne vil have deres penge tilbage, så siger, hvor mange vil du have? Vi kan printe bare nogle flere. Værsgo, whatever. Det er ligegyldigt. Hvorimod det kan grækerne jo ikke gøre, hvis de har gået med til at omlægge deres lån fra græske drakmer til euro. Så skal de betales tilbage i euro. Og så har du dem by the balls. Det er sådan en parallel til petrodollaren, ikke? Hvor man hæfter en bestemt commodity. Altså man kan næsten sige, at en guldstandard blev afløst af en oliestandard, ikke? Som var meget, meget mere potent på det tidspunkt, da de gjorde det i 70'erne. Det var under Nixon. Og der lavede de jo det samme, som EU gjorde med Grækenland. Det samme gjorde USA så med Sydeuropa, ikke? Eller Sydamerika, undskyld. Sydamerika. Ja, ja. Hvor de jo tvang dem til at optage lån i dollars. Og så lavede de den samme rutine. Ja, ja. De fik jo så påvirket valgene til at få nogle regeringer ind, der lavede lidt for store investeringer, for store statsunderskud. Så kørte de med underskud. Mm. Så kom IMF og World Bank og sagde, I kan da godt få lov at låne nogle penge til 10% i rente. Men betingelserne er, at I skal lave nedskæringer. Og så lavede de nedskæringer. Hvad gjorde de så, når de lavede nedskæringer? Så kunne de selvfølgelig ikke betale deres lån, for de fik ikke nok skatteindtægter ind. Så må de jo privatisere, så kommer der mere og mere recession. Hvad sker der så med valutaen? Den devaluerer. Og når valutaen devaluerer, når din egen valuta devaluerer, så bliver det jo meget dyrere at betale gælden tilbage, hvis den er i en anden valuta, i udenlandsk valuta. Okay? Altså hvis du for eksempel forestiller dig en brasiliansk real, der skulle du bruge 2 mod for at betale en dollar, ikke? Og hvis den så devalueret til 4 for eksempel, ikke? Så skal du tjene dobbelt så mange penge for at kunne betale gælden tilbage, ikke? Mm-hmm. Så vi kan jo lige i hvert fald minde om det historiske udgangspunkt for de her institutioner, sådan en institution som IMF, Internationale Monetære Fond, og det gælder også for Verdensbanken, WTO. Det gælder strengt taget også for bankernes centralbyrå, Bank of International Settlements. Det gælder helt taget en del af de her store, hvad skal man næsten kalde det? Det er netværksorganisationer, det er sådan metaorganisationer, der har en hel paraply under sig. Det er post 2. verdenskrigs ommøblering af verden, primært til at tjene, og nu skal vi selvfølgelig være forsigtige med, at vi siger udelukkende USA, for der er jo det er måske en ikke en tilfældighed, men de her folk kunne lige så godt bo et andet sted i verden, men nu havde de tilfældigvis hovedsæde i USA. Ikke? Så USA ommøblerede faktisk verden, især Europa, kan man sige, efter 2. verdenskrig. Ja. Og det brugte de her organisationer til, ikke? Jo. Hvis man nu hopper frem til vores tid, ikke? De er jo stadig aktive, de her organisationer, i allerhøjeste grad. FN er også en af de her organisationer, som var med til at ommøblere verden, ikke? Så de allierede kunne fastholde deres magtgreb i den verden, som de havde traumatiseret, smadret og derfor ommøbleret, ikke? Jo. Men hvis vi går frem til i dag, så begynder de her organisationer jo at få en vis modstand rundt omkring i verden. Der sker jo nogle lidt andre ting. Det kunne vi måske også snakke lidt om, fordi der er jo også... De er ved at få modspil. Mm. Mener du, at det modspil er et potent modspil? Mener du, at der er grund til optimisme, når der nu sker modspil imod de her... Den monetære fond for eksempel, ikke? Og det kommer jo fra nogle lande i, som jeg plejer at kalde det, udkantsverden, ikke? Som i bund og grund har fået lidt nok af de her ting. Ikke? Ja, du tænker vel på BRICS? Jeg tænker på nogle BRICS, jeg tænker på noget Shanghai Cooperation Organization, jeg tænker på en, og vi kunne nævne en hel stribe af nye samarbejdstiltag. Der findes en asiatisk pendant til EU, som har nogle lidt andre spilleregler. IMF. Ja. Er det ikke til IMF eller World Bank? Jo, og de er også ved at lave et nyt tiltag til en clearing-institution. Ja, i stedet for SWIFT. Ja. Ja, som jo også betyder meget, ikke? Jo.
Har du, du, og du har garanteret observeret nogle af de her ting der, har du... Jamen altså det, jeg vil tænke på, det jeg vil svare på, det er, jeg vil gå tilbage til, du spurgte om det med optimismen, ikke? Jo. For jeg er natur ekstremt optimistisk, ikke? For ellers så gjorde jeg ikke det, jeg gjorde. Hvad hedder det? Det jeg vil sige, det er som worst case scenario, og det er worst case, så det der sker nu, det er en kamp mellem onde fraktioner. Ja. Og det vil så sige, at det vil kunne være onde fraktioner i Kina og Rusland, der bekæmper USA nu, om hvem det er, der skal være lederen af det globale diktatur, som alt, hele systemet jo arbejder ihærdigt på at få os hen imod. Det er gennem indoktrinering i medierne, indoktrinering i skolerne, det er løgnene om hvem der skaber pengene, og hvem der har, hvem der ejer centralbankerne. En flod, en tsunami af propaganda, som vi får i øjeblikket. Propaganda hele vejen igennem. Ja. Det er også mennesker, der forurener. Ja. Det er det ikke. Det er virksomheden, der forurener. Altså det er helt ned til World Wildlife Foundation, som vi tror skal hjælpe med, med at redde dyr, men i virkeligheden er det en del af planen om, hvordan de kan udnytte naturressourcerne rundt omkring i verden. Det er så gennemsyret. Så worst case, så har vi en situation, hvor de onde fraktioner bekæmper hinanden lige nu. Det tyder alt på i hvert fald. I best case, så er der måske tale om nogle white hats, og det kalder man dem, som er de gode faktorer inden for forskellige dele af både USA, men specielt også i hvert fald i Rusland og i Kina. Ikke? Mm-hmm. Og der vil jeg sige, at som jeg kender kinesere, så har jeg jo boet i Hongkong. Ja. Og dyb respekt for kineserne, men de vil ikke være venner med dig, hvis ikke du er kineser. Det vil de altså ikke. Og det lyder som om, at de så er racistiske, eller jeg er racistisk, eller hvad det er. Men det er bare det er en konstatering. Mm-hmm. Og når man så ser på, hvordan de agerer igennem historien, så er det jo været sådan, at de er blevet invaderet mange gange. Ja. Men man siger med rette, at alle dem, der har invaderet kineserne, ender op med at blive kinesere alligevel selv. Ja, riget i midten er aldrig rigtig faldet. De er aldrig faldet rigtigt, og man kan også se, at alle de steder, hvor de har været ude og koloniseret, har de ikke været ligesom angloamerikanske imperier. Nej, og det er jo en vigtig pointe, det er, at de opfører sig lidt anderledes. Man kunne beskrive forskellen på den måde, en amerikansk ankomst til, lad os sige, et afrikansk land, hvor de siger, nu skal jeg jo høre her. For det første skal I snakke amerikansk, I skal drikke Coca-Cola, I skal øve det og sælge alle jeres ressourcer, og faktisk vil vi helst ikke betale for dem, og så skal I tillade vores militær at være til stede, og så skal vi i øvrigt bestemme, hvad for en form for styre I har, fordi vi har jo det rigtige styre. Demokratiet, det fungerer jo skide godt for os, ikke? Ja. Og det er jo slet ikke korrupt, nej, og så ved vi så godt, hvad der sker. Den måde en kinesisk delegation ankommer på, ikke? Jamen, de er jo benhårde forretningsmænd, ikke? Rimelig barske, vil jeg tro, ikke? Men de siger noget andet. Vi vil gerne, nu skal jeg høre, vi har et tilbud til jer. Vi vil gerne hjælpe jer med noget infrastruktur, ikke? Det er vi gode til at bygge. Ja. Og vi skal se, det er nødvendigt for at kunne handle, at vi nødt til at have infrastruktur, ikke? Vi vil gerne sørge for, at I får en win-win-situation, men vi vil gerne have jeres råvarer til en god pris. Men vi vil godt betale for det. De leverer noget tilbage. Og det kan man se. Og I behøver ikke at drikke Peking Coca-Cola eller tale kinesisk. Nej, det er rigtigt. Altså, og man kan se det bitterligt. Altså i hundredvis af år tilbage igennem historien, at når de kom ud, og der var, de har jo lavet kolonier i Sydamerika, i helt nede i New Zealand, i selvfølgelig i Malaysia, Indonesien og også i Vestafrika. Eller i hvert fald i Østafrika. Altså du kan se det på DNA. Og du kan se det på de planter, der er. Du kan se det på dyr. Ja. Altså, du kan se det på hvad for nogle, for eksempel kyllinger, der er i vestlige dele af Sydamerika. Og man kan vide, at de kommer fra Kina. Og du kan se det på planter. Og der er også monumenter, som, hvor de har slået op. At nu her bare vi, og det ene eller andet. Så du kan simpelthen se, hvordan de her i hundredvis af år har samhandlet på civiliseret vis med nationer overalt i verden. Så de har også været i Nordamerika. Ja. Hvorimod hver gang, når englænderne og alle de andre europæiske kolonimagter er kommet ud, så har det været for at røve og bestjæle. Og de største formuer i Europa er skabt ved opiumshandel og narkohandel, hvor de producerede det i Indien og solgte det til Kina, for at tage et eksempel. Ikke? Ja. Og det grundlagde jo mange af de europæiske adelsfamiliers formue, og ikke mindst den engelske, hvad hedder det, kongehus. Og det gjorde de i samarbejde med East India Company. Ja. Og i 1770... Det er faktisk også en aflægger af Dutch East India Company, ikke? Altså, det er jo sådan en slags hollandsk-engelsk... samarbejde. Ja, det kan man godt kalde det, ikke? Jo.
Og vi ved også, hvor hvad skal man sige, den engelske finanselite ligesom udsprang fra, ikke? Men det er jo sådan en historie for sig selv, ikke? Men det, jeg synes, det er meget spændende, fordi det går videre op til i dag. Ja. Hvis vi lige tager det her med narkohandlen, så går det op til i dag, fordi så i 1770'erne så sælger de jo så narkohandlen til jesuiterne. Og jesuiterne er jo den katolske kirkes kamp, hvad hedder det? Ja, det er deres Gestapo. Ja, kamp, hvad hedder det nu, fraktion, ikke? Ja, de var dem, der skulle lave modreformationen imod protestanterne, ikke? Og de skal sværge troskab, og de skal sværge, at de vil slå alle protestanter ihjel. Og der er masser af eksempler på, at de har infiltreret protestantiske familier i generationer, hvor det kun var faren og den ældste søn, der vidste, at de i virkeligheden var jesuiter. For på en dag, der skulle de få en ordre, måske 70 år senere, måske oldebarnet, at nu var der en operation, han skulle lave. Så der har været sleeper cells i jesuiter sleeper cells i alle protestantiske kulturer i mange hundrede år. Ikke? Og så ser man jo så CIA i USA, som bliver startet i 1947, men det bliver startet af jesuiterne. Det bliver startet af mafiaen, som jo USA sat fri i Italien, da Mussolini han havde fængslet hele mafiaen i Italien. Så det første amerikanerne gjorde, det de indtog i Italien, det var at løslade, åbne alle fængslerne og lukkede hele mafiaen ud. Historisk faktum. Og de var med til at starte CIA. Og så var det så nazister fra Operation Paperclip, der kom ind. Og næsten alle... Og der er en forbindelse mellem nazister og jesuiter, fordi de ledende nazister var jo opdraget af jesuiter, altså Himmler og Hitler selv. Ja. Det er rigtigt, det har jeg også læst. Og så sker der det, at næsten alle lederne af CIA er eller har været eller dem der også der døde, de var jesuiter. Så du har virkelig der foregår nogle meget spændende ting nu. Mm. Og under valgkampagnen der hånede Trump tilhængere paven, som jo er jesuit. Pave Francis. Den første jesuiter pave nogensinde. Præcis. Og ham hånede de med plakater, kæmpe store billboards, som de satte op i nattens mulm og mørke i Vatikanstaten, hvor de hånede ham. Så der var jo en kæmpe, positionering imellem, Trump-tilhængere og Vatikanet. Og det er et godt tegn, synes jeg. Og som minimum er det, at de slås om, hvem der skal være diktatorerne i verden. Ja. Men måske er det white hats, måske er det virkelig nogen. Eller en form for gradbøjning, man kan sige, som ikke er den her indætte neoliberalistiske, globalistiske, og hvis vi nu går tilbage til liberalismens ophav og den franske revolution og den russiske, ikke, så er der jo ingen tvivl om, at den franske revolution var en delvis jesuitisk opfindelse. Fordi ja. Hvem var bagmændene blandt de her folk der, ikke? De her kabbalister og så videre, ikke? Og der er også en forbindelse mellem fra jesuiterne til venetianerne, men det er en lang, lang historie, det der, hvor det hele væver sig sammen, fordi vi skal også lige ind over venetianerne på et tidspunkt. Vi lever i et venetiansk system, ikke? Jo, det skal jeg love for. Det skal man love for, ikke? Du skrev om din artikel på banken. Ja, og den artikel, du henfører til, den kan man læse på Paradigme Blogspot. Har jeg kaldt jer så et spørgsmål om penge, ikke? Ja, man glemmer det artikel, helt sikkert. Hvor var det lige, vi tabte tråden her? Det var, og et interessant spørgsmål er, hvorfor er det lige på det her tidspunkt, at de vælger, eller der møver sig ind, fordi katolikkerne har jo ikke valgt som sådan en jesuitisk pave. Hvorfor er det, der er sådan en fyr, der bliver bragt i stilling på nuværende tidspunkt? Det er jo et interessant spørgsmål, ikke? Jo, helt sikkert. Altså, jeg tror, at der er jo sådan et eller andet noget med nogle bibelske ting, ikke? Altså, med nogle forudsigelser, det er nu, det hele det skal ske, ikke? Og kan man så sige, så kan man enten tro på Bibelen, eller hvis man ikke tror på Bibelen, og så er det jo så det, men hvis man ikke tror på Bibelen, så kan man jo konstatere, at de mennesker, der har magten i verden, de tror på den her revelation. Og så kan de jo få det til at gå i opfyldelse. Ja, eller man kan sige, at the revelation er noget, der er nedskrevet, men vi kan jo godt hjælpe dem lidt på vej. Mm. For det er jo mange gange ligesom en helt omvendt forhold, at man realiserer de her revelations, yeah. Fordi de skal jo gå i opfyldelse. Og når de så gør det, ikke, så siger folk, way! Og deres tro bliver bekræftet, og det må være Guds mening, at det her skal ske, ikke? Den højeste autoritet i universet har bestemt, at det skal gå sådan, så nej, det er nogle onde sataner, der har bragt det her i stand. Ja, helt sikkert. Det er der ingen tvivl om. Så det er jo meget interessant. Der foregår noget storpolitisk spil der under overfladen i forhold til
til den jesuitiske pave. Der foregik et meget ondt spil i forhold til den tidligere pave. Men der er nogen, der siger, at der faktisk i det øjeblik er funktionelt to paver. Mm. Fordi Ratzinger aldrig nogensinde gået rigtigt af. Han bor i øjeblikket i Vatikanet. Ikke? Mm. Og han har muligvis, for nu at nævne et af de emner, som vi nok ikke undgår at komme ind på, fået en søgelys på sig på grund af noget pædofilt. Mm. Han var jo meget travlt med at dække over de her pædofilisager i den katolske kirke, ikke? Som jo er delvis en afledningsmanøvre. Okay, hvis vi kan smøre det hele af på katolikkerne, så er der nok ikke noget andre steder, man skal se, ikke? Mm. Men i virkeligheden er det jo dybt infiltreret i både den britiske elite, den britiske kongefamilie og hele det amerikanske establishment, og der har vi jo set under det sidste valg. Washington D.C. Hold da op, ja. Og det er, men så er vi inde i et meget, meget murky felt der, ikke? Om hvad det egentlig er for nogle folk, de her ledende skikkelser, ikke? Hvis jeg lige må en lille krølle på den, det vil jeg sige, det er, at veldokumenteret faktum er, at de her mennesker, som ejer militær og industriel kompleks, de multinationale selskaber, pengeskabet i form af de private centralbanker, starter alle krigene, tjener penge på dem. De her mennesker, som har det som deres erklærede mål at få et globalt diktatur, jamen vejen frem for at nå det, så er der fire ting, de skal. Og det er, at de skal nedbryde familien, nedbryde religionen, nedbryde lokalstaterne og traditioner og kulturer. Ja. Og der kan man så sige, hvis du skal nedbryde religionen, det bedste du kan gøre, det er at infiltrere en af de førende religioner med pædofile. Som man siger, hvis fanden selv skulle finde det bedste sted at skjule sig, må det ikke det så være der, hvor de var mest hellige? Ja, præcis. Mm. Så jeg er helt sikker på, at præsterne er pædofile, er jo ikke fordi, at hvis du er katolik, at du er pædofil. Det er det ikke. Men det er jo noget, der gør, at det kan få mange til at sige, at al religion er dårlig, så derfor skal vi være ateister. Fordi der er nogle, der er mange katolske præster, der har begået overgreb, ikke? Mm-hmm. Og det er jo helt klart by design, fordi hvor svært kan det være at få fjernet de der katolske præster? Ja. Og når du har set en katolsk præst, der var pædofil, så kunne du lige hurtigt, hvis du ville, med de uendelige ressourcer af kapital, som kirken har, så kunne de sagtens sætte overvågning på samtlige præster og sørge for, at der ikke var noget, det skete det igen. Ja. At der var to eller tre sammen hele tiden, hvis de var sammen med børn, hvad ved jeg. Og du kunne have kameraer, du kunne have kvindelige nurses og nonner om dem og det ene eller andet. Det burde aldrig have været blevet et problem. Så det faktum, at vi snakker om, at der er blevet udbetalt, det er noget med 6 milliarder dollars, sådan samlet i erstatning til børn, der har været blevet misbrugt af præster, katolske præster, ikke? Jamen altså, det tyder på, at det er helt klart med systemets godkendelse, ja, at det sker. Det er jeg ikke i tvivl om til kun. Nej. Og grunden til, at det er et emne, vi stort set ikke taler om. Folk er hunderede for at tale om det her emne der, ikke? Ja. Og det er ikke noget specielt spændende emne at tale om. Jeg vil jo helst undgå det, ikke? Men ja, vi bliver nok nødt til i hvert fald i en periode at tage det meget, meget, meget mere seriøst, ikke? Det, der jo sker i et øjeblik, du er involveret i nogle af de her ting der, det er, at de, som befinder sig på et niveau over dig, de har den ultimative magt over dig. Du er kompromitteret i en grad, som er de fleste mennesker bliver regnet for utilstedelig. En hver familiefar og mor vil sige, det her, det er way beyond noget, som vi nogensinde kommer til at acceptere. Ikke? Det her, det er bare 100% utilstedelig. Ikke? Ja. Når først sådan en person har været involveret i et eller andet, og der kan jo være alle mulige setups der. Vi holder en fest her i en stor villa en eller anden gang, og der er inviteret nogle folk, ikke? Og det behøver ikke engang være pædofili, det kan bare være prostitution i en eller anden grad, ikke? Det kan være en 14-årig, der ser ud som en 18-årig. Det kan det være. Det er tusind ting. Når du først har gjort det, ja, så kan de lade som ingenting. Fordi så kan, den her person kan ikke rokke det mindste med ørerne, uden at vedkommendes liv kan blive ødelagt på et splitsekund. Præcis. Ja. Og der er der jo i hvert fald masser af vidnesbyrd om, at Jeffrey Epsteins ø i Karibien, ikke? Jeffrey Epstein, en milliardær, han var ludfattig, han boede i New York, og lige pludselig så får han råd til at købe den her ø ude i Karibien. Ikke? Han blev god venner med en eller anden ejendomsmand i New York, og så blev han sat op derude. Og man mener, at han er blevet brugt af CIA og Mossad til at få fløjet vigtige personer ud, kongresmedlemmer og senatorer ud til den her ø, og så skulle de filmes med skjult kamera. Det er det, man regner med, der er sket. Ikke?
Bill Clinton har været der 26 gange på den ø, på en 2-årig periode. Hillary Clinton har været der 6-7 gange. Og Jeffrey Epstein er jo dømt for pædofili, har været i fængsel for pædofili, ikke? Så hvad hedder det? Det er jo i hvert fald faktum, som du kan forholde dig til. Ja. Du kan ikke tage, der er de her flight details officielt om, at Bill Clinton har været der, og der er også faktum, at Jeffrey Epstein har været i fængsel. Ikke? Det kan du sige med sikkerhed. Men det man mener, det er, at han jo så har den her Lolita Express, hedder hans privatfly, det får et over med, ikke? Og så på den her ø, der mener man så, at det der var formålet med det, det var, at de skulle have noget at have dem på, så de kunne politisk bestikke dem og styre rent politisk. Og jeg mener også, at der var en undersøgelse af noget med 5.000 ansatte i Pentagon, og der var der noget med over 1.000 af dem, der havde børneporno på deres computere. Wow. Så det er virkelig gennemsyret af den her establishment. Så når Trump går ud og siger, at han skal drain the swamp, og det ved jeg godt, det er sådan lidt, i Danmark er det meget svært at sige, at man ikke hader Trump. Men dels hader jeg ham ikke, og dels så vil jeg også godt give ham mulighed for at vise, at han gør det, han siger, han gør. Og han har sagt to ting, som jeg har blevet lidt mærke i. Det ene er, got to do something about the missing kids. Og nu er der altså fængslet 87.000 pædofile. Så det er godt nok, han har gået til den. Så det har han altså gjort. Og en anden ting, han siger, det er drain the swamp. Og der mener han, at han vil rydde op i korruptionen i Washington D.C. og hele det her deep state. Og der er der jo altså 13.600 forsejlede anklageskrifter nu. Man ved ikke, hvem det er. Jeg har hørt, om der er en, der hvor ligger de henne? Ligger de hos FBI? Eller? Nej, de ligger simpelthen. Du kan simpelthen tjekke det helt officielt. Ja, du kan gå ind i hver eneste retsstat i USA og tjekke det. Ja. Så der står, og der plejer at være gennemsnitligt 220 i USA om året. Og nu er der altså 13.000. Det må være noget systemisk. Og man mener, det er pædofile, man mener, det er korrupte magthavere, og man mener, det er en stor oprydning, der er i gang nu. Så lad os nu se. Der er en af dem, der er blevet unsealed, og det var en person, der var involveret i Uranium One-skandalen. Aha. Og Uranium One-skandalen, der er der nok nogen, der ikke har hørt om i Danmark, fordi vores nyheder, det er jo fake news. Ja, fortæl lige kort, hvad Uranium One-skandalen er, det er ret ironisk, altså mens Hillary Clinton og Obama siger, at Trump har kolluttet med Rusland, så rent faktisk det modsatte, der er sket. Ja. Clinton Foundation har fået 145 millioner dollars af Rusland til Clinton Foundation, men via en foundation, som Bill Clinton har med en ven i Canada. Så Rusland betaler 145 millioner dollars til en kanadisk fond, som så sender dem videre til Clinton Foundation i USA. Så troede de, så kunne man aldrig finde ud af det, ikke? Og så 14 dage senere, efter hun har modtaget pengene, der underskriver Hillary Clinton og godkender, som Secretary of State, hvilket betyder udenrigsminister, så godkender hun 20% af USA's beholdning af uranium til Rusland. Mens de render rundt og siger, at Rusland er fjenden, og de prøver at få startet 3. verdenskrig, så godkender Hillary Clinton at sælge uranium, som kan bruges til atomvåben, til Rusland. Og det er en stor skandal, og der er der en af de her, der er blevet unsealed, altså forsejlet, uforsejlet, og man har fundet ud af, det var en af dem, der kunne vidne omkring det her, og en, der var involveret i det her, ikke? Og det kunne jo igen afføre en hel masse spekulationer. Og punkt 1. Jeg synes, det er okay at lave spekulationer. Nogle kalder det for konspirationsteorier. Ikke? Jeg vil sige, konspirationer er et faktum, ikke? Og teorier er okay. Fordi før man kan vide, før man kommer frem til punktet at vide, så er man nødt til at have en teori. Ikke? Det ved enhver hederlig videnskabsmand. Ikke? Man skal ikke have for mange antagelser. Hvis man begår for mange antagelser, så er man nødt til at, ligesom at indhente det. Ikke? Ja. Det er klart, ikke? Så vi kan godt lave nogle det, som en person har kaldt for high octane speculations. Ikke? Vi kan godt spekulere og velvidende, at hvis der kommer noget nyt på banen, jamen så retter vi den her antagelse her. Ikke? Man kunne spørge, hvorfor USA skal skaffe sig af med noget uranium. Ikke? Hvad laver uranium i disse tider, hvor atomvåben nærmest er ved at være obsolet? Det er en gammeldags teknologi, som jeg ikke engang er sikker på, man vil tage i anvendelse, hvis man skulle rode sig ud i en storkrig, fordi der allerede er udviklet helt andre våbentyper, som man faktisk har set i funktion.
Er det directed energy weapons eller? Ja, men det er alt i den her kategori, ikke, ja. Som er langt, langt mere potente, som i deres fulde omfang vil kunne destruere hele planeten i på en meget mere effektiv måde, ikke? Mm. Og som de selvfølgelig også skal vare sig for at tage i brug, fordi det vil i endnu højere grad en atomvåben ramme dem selv, ikke? Ja. Og det er jo også paradoksalt, at med de her beskyldninger, der er kommet, den her Russia-gate-ting der, ikke? Som jeg vil hæve det, er ikke Russia-gate, det er en Israel-gate i virkeligheden. Det er en forklædt Israel-gate. Mm. Jo, altså det jeg mener med en Israel-gate, det er for det første, lad os lige rekapitulere her, ikke? At Israel jo igennem årtier, næsten igennem et halvt århundrede, har haft fingrene om the kahunas på USA, i et eller andet omfang i hvert fald, ikke, har dikteret deres udenrigspolitik, har forført USA til at føre udenrigspolitik, som slet ikke er i amerikaners interesser, eller i USA's interesse, men kun har været i Israels interesse. Ikke? Ja. Og hele Mellemøst-regionen har været ødelagt på grund af interesser i forhold til Israel. Ikke? Mm. Israels skjulte connection til Saudi-Arabien, ikke? Ja. Som sjovt nok. Nu ligger det ikke skjult på det længere, fordi de har samarbejdet direkte omkring de her terrorhandlinger, der er foregået i Mellemøsten, omkring ISIS og Al-Qaida, og især ISIS, som jo er et... Apropos Hillary Clinton. Ja. Der er så lige en lille finurlighed omkring også Donald Trump, for der er jo ikke klar tvivl om, der bliver lagt pres på den her mand. Ja. Der bliver lagt pres på ham fra CIA. Lagt pres på ham fra Deep State. Og han har jo en form for, hvad skal man sige, skygge i og med sin svigersøn, ikke, som jo er zionistisk. Så han er i hvert fald jøde, ja. Han er i hvert fald jøde, ikke? Ja, og der vil jeg så sige igen, der er ikke noget antisemitisk i det her, fordi det er jo fakta, ikke? Og zionister er ikke nødvendigvis... Det er både jøder og kristne. Det er både jøder og kristne, ikke? Og zionismen er en politisk ideologi, ikke? Jo. Og jeg kender da forskellige jøder, som er hovedrystende over det her. Ja, selvfølgelig. Jeg har jo nok selv været zionist indtil for nogle få år siden. Jeg synes, Israel kunne ikke gøre noget forkert. Ikke? Altså, sådan er det. Så bliver det op for en, hvordan det er. Hvordan faktum reelt hænger sig sammen. Man må jo nødt til at undersøge sagen, og så må jo erkende, at man tog fejl. Ikke? Ja. Men altså, den her Deep State, en af Deep State-fænomenerne er jo the Washington Neocons. Og mange af dem er zionister, ikke? Og den interesse, som de har haft i at for eksempel starte et fascistisk, nazistisk kup i Ukraine, ikke? Vendt imod Rusland. Så det er jo igen et våben. Det er derfor, jeg siger, at der skjuler sig de her zionistiske neocon, deep state interesser bag det hele det der håbløse beskyldningskompleks fra USA. Og de synes ikke engang, de behøver at forklare det. Der er jo aldrig nogensinde kommet beviser frem for, at Rusland skulle have hacket noget som helst i forhold til den amerikanske valgkamp, som jo har været en... Som jo var tværtimod. Der er kommet to memoer ud nu, ikke? I fredags og i mandags er der kommet to memoer ud, som viser, at det er fuldstændig afsindigt. Skal jeg måske lige fortælle, hvad det var memoer? Ja, gør det, fordi det ved folk måske... Der er nok bare ikke så med, fordi vi får det ikke at vide i Danmarks Radio i hvert fald. Overhovedet ikke. Men det, der er sket, det er, at... Mens de har rendt rundt og sagt, at Trump skulle have kolludet med Rusland. Det foregår på den måde, at der er en hvad hedder det, engelsk agent, som ikke kan udstå Trump i øvrigt, som bliver betalt af hvad hedder det, demokraterne. Mm. Bliver betalt $12 millioner for at lave et dossier, et falsk dossier, hvor der er overhovedet ingen substans i. Det er falsk. Det er alle fuldstændig enige om. Mm. Det er ren og skær løgn og latin. Der er intet, de kan bevise i det. Og på baggrund af dette dossier, det bliver så givet til FBI. Og FBI på baggrund af det dossier glemmer at fortælle, at det er demokraterne, der har betalt for det. Mm. Og de får så det, der hedder en FISA warrant, en FISA warrant. Yeah. Altså det er en tilladelse til at spionere. Og den har de jo aldrig fået, hvis de havde vidst, at det var købt og betalt af demokraterne til at spionere på republikanernes kandidat.
Og der, den bliver så brugt, og så der spionerer de så på Trump og hele hans staff. Alle bliver spioneret på. Alle telefoner bliver aflyst, alle e-mails bliver aflyst, og Obama er med indover. Ja. Så Obama bliver holdt Azure også. Så Obama og hele Clinton har hørt hver eneste ord, som Trump og hele hans staff har sagt under hele valgkampagnen. Og det er jo princippet nok til at sidde i fængsel i mange, mange år for landsforræderi. Ikke? Altså det er jo helt utroligt. Og det kom frem i fredags, ikke? Og medierne de spinder det jo som alt muligt om, at men det var måske forkert, men FISA vidste jo ikke, at det var DNC, der havde købt det, og det ene, de prøver hele tiden at bortforklare det. Ikke? Mm. Men det er helt klart, at de har virkelig lavet nogle slemme ting, og det er kun to memoer, der kommer 7 mere ud. Så de ved jo rigtig meget, fordi, og det der er problemet for... Hvad er det, man bruger et memo til? Hvem er det, der udsteder de her memoer her? Jamen, så vidt jeg forstår det, så er det nogle domstole, der er nedsat specielt til det. Og det er jo, altså, et memo er jo et kortfattet referat af millioner af sider. Ja, ja, ja. Det skal man jo lige have taget med. At det er sådan et juridisk dokument, der bliver lagt ind, som hele kongressen har set igennem, og så blev enige om, at de ville udgive, ikke? Og det, der synes jeg, at der er spændende, og hvorfor jeg stadigvæk tror, at Trump er god nok, fordi det, som globalisterne vil have, de vil have et globalt diktatur, hvor vi ligesom, hvor hele verden er lige så hjernevasket, som den danske befolkning er, via meget succesfuldt, det må jeg give dem, fake news Danmarks Radio og fake news TV2, som kommer med non-stop løgne. Og så en befolkning, der også bliver løjet for igennem hele folkeskolen, hele gymnasiet, på nogle meget, meget væsentlige områder. At folk som selv tror, at det ikke er, ikke ved, det er løgn. De ved ikke, fordi det er løgn. Det er papegøjepenser. Ja, de skal bare gentage et eller andet. Frontfigurerne ved ikke selv, hvad det er, de bliver fodret med. Nej, måske ikke engang underviserne i gymnasierne ved, det er løgn, det de står og underviser deres børn eller deres studerende i. Ikke? Jeg har mødt få, som faktisk har opdaget den, ikke? Og der vil sandsynligvis komme flere undervejs. Jo mere de bliver bombarderet med oplysningerne, og de ikke til at komme ud om. Det er de ikke, og jeg gør mit til det, ikke? Altså, jeg sender en del nyhedsbreve ud, ikke? Som jeg satser på, kommer rundt i systemerne. Ja. Så altså, sandheden, den må komme frem. Den må, og den skal komme frem. Hvis hele verden havde været lige så succesfuldt hjernevasket, som den danske befolkning er, jamen, så ville det være game over, ikke? Men måden at hjernevaske, det har blandt andet også været at lave det her overvågningssystem, hvor man har med NSA, har kunnet, eller kan den dag i dag, aflytte alt. Altså vores mobiltelefoner ligger her. Ja. Vi bliver aflyttet, hvis de vil. Ikke? Ja, de hører det, vi siger lige nu. Fuldstændig. Ikke? Ja. Men det kan jo så vendes om, hvis der lige pludselig kommer en præsident ind som Trump, som vil rent faktisk rydde op i Deep State, så kan han jo rent faktisk, det er den måde, han kan finde de der 87.000 pædofile på. Fordi de kan jo fange dem. Fordi NSA kan jo vendes om, for de har jo alle e-mails. Og det kan du jo se, Hillary Clinton, hun havde 33.000 hemmeligstemplede e-mails på sin konto. Så hun har slettet, hun har brændt de her computere, hun har smadret dem, hun har gjort alt, og alligevel har hun ikke kunnet komme af med dem, fordi NSA har det hele. Så hun er virkelig på den, ikke? Som William Binney, tidligere NSA-chef, siger, det er umuligt, de kan ikke forsvinde. De er backed up i hoved og bib. Ja, præcis. Mm. Så det synes jeg er et godt tegn. Og det som jeg igen bider fast i, og det er igen, jeg kan se sådan en sekvens af ting, der er sket, som bliver fulgt op af handlinger, ikke? Og det var, der var en mand, der hed Steve Pachinik, som kom ud før valget, og han er tidligere top CIA-mand, og han sagde, this is the second American Revolution. Og det, der er spændende, det er så mange små detaljer, så som for eksempel, at når han taler, så har han en amerikansk flag bag sig, hvor striberne er lodret. Mm, ja. Hvilket jo er, når Amerika er i fred. Ja, det er rigtigt. Hvorimod det har flaget rød og hvid vandret, det er, når de er i krig. Nu bliver du okult, Mads. Nu begynder du at tolke okkulte ting. Det er sgu rigtigt. Ja, men det var helt officielt, jo. Ja, det er officielt. Det er ikke engang løgn. Det er rigtigt. Så det er den måde, de flagede, når de havde fred, så var det lodret. Når de gik i krig, så var det vandret. Det kan man bare slå op. Det er ikke engang kontroversielt, det er bare sådan, det er. Men det, at Steve Pachinik, han hænger det på den måde, det er et klart tegn til, nu skal vi ikke have det her pirateri og de her ulovlige krige mere. Ikke? Og hvis du lægger mærke til, Trump, han har gjort det samme.
da han lige lavede State of the Union, der havde han gjorde også et flag, der hang tilbage sig, med, hvor det hang nedad. Det viser vi lige et billede af her. Hvad hedder det? Det synes jeg er spændende. Og så, at det første Donald Trump gør, da han kom ind i The White House, det er, at han sætter et billede op af Andrew Jackson, mm-hmm. som jo kæmpede imod de engelske dengang banksteds yes. og deres pengesystem. Yes. Så kan du lige minde os om, var han en af de fire amerikanske præsidenter, der blev myrtet? Blev han myrtet der? Jeg kan faktisk ikke huske, om se, nu sidder vi lige og bliver lidt tvivl, ikke? Jo. Det var jo selvfølgelig Lincoln, men jeg har en mistanke om, at Jackson også var en af dem. Måske, det finder vi lige ud af, ikke? Jo. Der var der fire, der var blevet myrdet. Der var også en anden en, der kom efter Lincoln i 1800-tallet, eller hvor andet hed. McKinley, lige efter århundredeskiftet. Men der var vist nogle andre ting indover. Det havde vist at gøre med, at USA havde ført en meget beskidt krig med massakre på Filippinerne. Ja. Så der var en filipino mand, der, ja, de, der udførte det her mord. Amerikanerne myrdede 10% af den filippinske befolkning. Det er sådan der, det er også det, de ligger. Det var, ja. De slog også ja. Mellem 20-30% ihjel i Nordkorea i Koreakrigen, og de slog 20% af befolkningen ihjel i Vietnam. Koreakrigen, den her mærkelige krig, som ingen ved, hvad handlede om, ikke? De gjorde det også i Tyskland. De slog mellem 10 og 15 millioner tyskere ihjel fra 45 til 48. Så det er sådan en, det er som om det er noget, de bare gentager per automatik. 20% befolkningen myrder vi lige. Mm. Jeg ved ikke, hvad det er, der foregår. Det kan vi have nogle, jeg har to, hvad skal man sige, formodninger, man kan godt kalde det teorier om det. Den ene har at gøre med eugenik. Men den er jeg faktisk begyndt at gå en lille bit smule bort fra, fordi man kan jo se, at vi er jo 8 milliarder mennesker, så det forstår jeg som skrædder i helvede og myrde et par millioner af dem, ikke? Jo. Det handler om noget andet. Det handler om, og der er vi jo decideret over i det okulte, det handler om at høste energier, der opstår, når man afliver mennesker, ikke? Ja. Fordi de kan jo se, at de kan jo stadig berige sig i enormt omfang af alle de her milliarder mennesker, ikke? Så hvorfor slår dem alle sammen ihjel, ikke? Selvom der står på nogle sten i Georgia, at vi kun skal være en halv milliard på jorden, ikke? Jo. I øvrigt, en gammel venetiansk konstatering, at der skal kun være omkring en milliard mennesker på den her jord. Ikke? Nu sørger for at holde den nede, ikke? Mm. Jeg vil godt lige vende lidt tilbage til det amerikanske valg. Jeg synes, det var så en så fantastisk ting, der skete der, ikke? Og hvordan skal man næsten forstå det, ikke? Jeg nu fortæller du om, at Hillary Clinton man kan ikke sige demokraterne, fordi de er jo selv offer for det, ikke? Deres anden kandidat blev jo nakket af Hillary Clinton, ikke? Men det hele var jo aftalt. Det har Donald Trump selv afsløret i sin bog, jo. Bernie Sanders vidste jo. Han vidste. Ja, ja. Okay, han vidste godt. Ja. Det var aftalt, fuldstændig aftalt. Så det demokratiske parti var kuppet, kan man sige. Ikke? Det har nok ikke været med alles godkendelse i det demokratiske parti. Jeg tror, der er mange, der har sagt, det her, det vil vi ikke finde os i. Det var med hele Hollywood bag sig. Mm-hmm. Hele det store propagandaapparat, som vi ikke må under, for det er kæmpe, kæmpe billedfiktions eventyr, mindfucking manipulerende apparat, som har bevidsthedsdannet. Popstjerner, musikindustrien var bag det. Hele Silicon Valley datamafia-konglomeratet var bag det hele. Og der snakker vi både Google, Wikipedia, Facebook, you name it. Medierne. Don't get us started her. Samtlige, og vi kan ikke engang kalde dem for mainstream medier længere, vi er nødt til at kalde dem for corporate media, fordi de er jo ejet af virksomheder. Ja. Det er jo ikke engang lande, det store brede ud af land. De har vundet retssag på, at de ikke behøver at fortælle sandhed. Uha. Så de er ligeglade. Så alle de her ting, inklusive Wall Street, ikke at forglemme, inklusive, altså alle sejl var sat i værk for, at det her, det måtte ikke gå galt. Ja. Og så floppede det. Ja. Og de vidste, de anede ikke, hvad der var, der ramte dem. Og der er vi tilbage til Steve Pachinik igen. Ja. Hvis jeg må komme ind, jeg skulle. Ja, kom ind. Fordi det, som han siger, det er, this is the second American Revolution. Ja. Og da jeg hørte ham sige det, der blev jeg meget optimistisk, fordi manden, han er topmand for CIA. Efter eget udsagn stod han bag murens fald i 1989. Og det kunne du godt være en god mand at ønske at stoppe Sovjetunionen, uden at være ond. Ikke? At det så gik hen og blev meget, meget ondt. Det blev det andet folkemord, russerne. Det er en anden historie. Eller forsøg på det, ja.
Og det lykkedes jo også at myrde. Der var befolkningsantallet faldt med 25 millioner på 10 år, så det lykkedes jo en vis udstrækning. Noget af det var selvfølgelig immigration, men mens gennemsnitsalder faldt fra 70 til 45 i den der 10-årige periode der i 90'erne, ikke? Så det var, det, altså, når du ikke fik løn i 6 måneder, ikke? Så drak du dig ihjel, ikke? Eller lagde ud på togskinnerne. Ikke? Altså, de døde virkelig. Altså, mange millioner døde, ikke? Og de stjal jo alle deres penge endnu en gang, ikke? Men det, som Steve Pietschnik får holdt fast, det han gjorde, det var jo, at han ville prøve at få revolutionen til at ske indenfra ved at korrumpere ungdommen med popmusik. Så det var derfor, de kørte deres Radio USA, Radio Europe, eller hvad det var, det sendte ind over. Det var ligesom, han påstår, det var med til det. Og så har han jo været med til, som sammen med Tom Clancy, til at skrive hans spion-noveller, hvor vi har set alle hans film med Harrison Ford og hvad ved jeg, ikke? Så derfor er han jo virkelig en interessant person. Og når han så ud og siger, this is the second American Revolution, så lyttede jeg altså efter. Fordi jeg havde altid hele tiden haft min bullshit-detektor, ikke? Også som bankmand. Ikke? Jeg var vant til at sidde og handle statsobligationer og valuta, ikke? Og har haft sådan en 6-8 computerskærm og du ved, med et kæmpe telefonbord, og telefonen ringede. Og jeg var vant til at få nyheder ind hele tiden. Her brokerboxes og forskellige broker rundt omkring i verden, som har hver sin lille højtaler, som taler til mig. De kan ikke høre, hvad jeg siger, men jeg kan høre, hvad de siger. Så jeg får nyheder ind hele tiden live. Ikke? Og jeg er vant til at træne min hjerne i at vide, hvad der er fake news og hvad der ikke er fake news. Ja. Fordi hvis jeg tog fejl, så tabte jeg altså penge. Ja. Ikke? Og da han sagde det der, så sagde jeg, det der, det lyder rigtigt, Fordi jeg havde, indtil han kom på banen, der havde jeg hele tiden holdning af, at Trump, han var the fall guy, at de skulle have en, som ingen ville stemme på. Og Hillary Clinton blev kørt frem som den her ekstremt populære, og hun var jo en kvinde. Vote for me, because I'm a woman, ikke? Mm. Altså, hun var så populær, og hvor hun sød, ikke? Og Trump, han var den her idiotiske mand, som sagde de her forfærdelige ting, og han var mandschauvinist, og han var bare kapitalist, og helt forfærdelig person. Og jeg tror egentlig, han måske været med til at spille den rolle i en eller anden udstrækning, ikke? Fordi de var en del af det samme jetset, ja. Clinton og Trump, og de var med til en anden bryllup og helt andet. Ikke? De har hængt ud. De har helt klart hængt ud. Men jeg tror, Trump, han er simpelthen blevet opsøgt af US military og sagt, nu er du altså en rigtig kandidat, hvad siger du? Er du med? Fordi den er helt gal, sådan og sådan og sådan. Ja. Og du kan simpelthen se, at han ændrer stil fuldstændig fra at være en stor, fjollet mand. Der var næsten ikke noget, han ikke kunne sige. Han kunne næsten ikke få foden mere galt i munden fra den ene dag til den anden. Og lige pludselig, et halvt år før valget, begynder manden at tale fornuftigt. Mm-hmm. Og han begynder også at sige, at der skal ryddes op i Washington D.C. Det kommer lige pludselig. Du kan nemlig fra den ene dag til den anden. Mm. Og han siger, Hillary Clinton, she's going to jail, right? Så, og det sker fra den ene af til den anden, så jeg tror simpelthen, at han har simpelthen fået at vide, at nu skal vi have, og der er nogle andre indikationer på det. Han har jo sat Maddox Mattis ind som en af de store generaler, jeg ved, om han er justitsminister, eller om han er en af de ledende generaler, kan jeg ikke lige huske, men han er i hvert fald meget, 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 meget magtfuld person. Han er forsvarsminister, ikke? Ja, det vil jeg mene, ikke? Secretary of Defense, tror jeg det er, ikke? Men det, der er specielt med ham, det er, at hans søn blev slået ihjel i Afghanistan som soldat. Og hvad laver USA i Afghanistan? Yeah. Ja, det, i 2001, der var opiumsproduktionen, den var faldet fuldstændig, for USA var ikke derinde. Da de så gik ind, så 50 stoppede den. Og det er jo helt klart dokumentation for. Vi kan se kurven, og den viser vi her, hvordan den er steget frem til 2000, og jeg ved ikke, hvor langt den går frem, 15 eller sådan noget der, ikke? Den er toppet. Fuldstændig. Når USA er der, så er der det. Og hans søn døde efter sigende. Hvor han var med til at forsvare eller de her opiumsmarker, som CIA havde. Ikke? Så Maddox Mattis er meget sur på de her opiumsmarker. Og vi ved, at kort efter, at Trump sendte US Marines ind i CIA Langley i den 18. november sidste år, eller i hvert fald sendte en helikopter, han sendte 2.000 mand til to militærbaser lige ved siden af, og så sendte han en helikopter ind med nogle, måske, om der var 5, 10 eller 20, det er ligegyldigt, men de fik i hvert fald en besked. Vi har altså 2.000 mand klar til at indtage, siger jeg, har I problem med det? Og så gik de i gang med at få alle koordinationerne på, hvor alle deres opiumsmarker var. Og der så du i ugen efter, at de tæppebombede opiumsmarkerne i Afghanistan. Og de ting, de hænger altså sammen. Hvis du vil bekrige din fjende, hvad er det bedste, du kan gøre? Jamen, det må da være at fjerne alle deres indtægtskilder. Ja, det må man sige.
Det er jo ret godt. Det er at hive tæppet væk. Og det gør han jo. Ja. Han bomber deres opiumsmarker. Det er den ene af deres indtægtskilder. Det ved vi med sikkerhed. Den anden indtægtskilde, det er, de har jo printet penge i Federal Reserve. Men hvis man kan huske tilbage, det er nemt at finde på internettet, så folk, der ser det her, kan tjekke det. Dagen før den 11. september 2001, der var Dick Cheney, eller var det Rumsfeld? Hvem var det? En af de to var ude. Var det Dick Cheney? Nej. Det er Rumsfeld, der var ude og sagde, vi kan ikke finde de 2, Rumsfeld var ude og sige, at vi kan finde 2.300 milliarder. Yes. Og det er over 10% af USA GDP. 2.300 milliarder dollars, det er ret mange penge. Ja. Til sammenligning kan jeg sige, at USA's militærbudget er 120 milliarder. Vi snakker altså om 20 års militærbudget, som er forsvundet i Pentagon. Ja. 20 års militærbudget? What? Det tal er så officielt vokset nu til 6.500. Mm-hmm. En dame, der hedder Catherine Austin Fitt, som jeg ved, du kender til. Ja. Hun har jo tidligere været en del af, var det Ronald Reagans regering? Hun eller? Var en del af boligministeriet under Reagan, ja. Ja. Og hun har jo så sammen med et University i Michigan, tror jeg det er, gået i gang med at undersøge, hvor mange penge det reelt er, der er forsvundet. Og det er ikke 6.500. Det har hun brugt næsten 20 år på at skovle de her penge ud. Og nu bliver hun citeret i Forbes for de her ting. Ja, nu begynder det, og det er jo et godt tegn. Ja. Men det er 21.000 milliarder. Det er altså næsten 200 års militærbudget, som USA har brugt for meget på 15 år. Så, og der er der også dokumentation for, at Trump han er begyndt at sende regnskabsfolk, altså audit the Pentagon, altså sende regnskabsfolk ind i Pentagon og finde ud af, hvad er det, der sker, hvor alle de penge forsvundet hen af. Og, så det vil sige, at alle de her ting tyder altså på, at der er nogle gode ting, der foregår under Trump. Det må man sige. Og så er der alle de argumenter, folk har i Danmark. Det er i hvert fald ting, som vi er nødt til at give the benefit of the doubt. Det mener jeg, vi er. Ja. Indtil det, vi kan konstatere, når det så, hvis der ikke kommer noget ud af den der audit af Pentagon, og de finder nogle penge, der er forsvundet, og hvis han ikke sætter Hillary Clinton i fængsel, og hvis han stopper med at fængste pædofile, og hvis CIA får lov til at fortsætte med at producere opium ude i Afghanistan, og ja. Jamen, og hvis ikke der er nogen bag de 13.600 og hvis de indleder en krig med Iran og så videre, ikke? Ja. Så må jeg jo så erkende, at okay, så har jeg enten taget fejl, eller også har Trump blevet udmanøvreret af nogle onde faktorer. En af de to ting. Ja. Men indtil da, så må jeg sige, faktum tyder på, at der er nogle meget, meget positive tiltag lige nu. Og det må jeg sige. Ja. Det var et meget, meget langt spørgsmål på et svar på et spørgsmål, jeg stillede dig for cirka en time siden. Er der grund til optimisme? Vi kunne måske lige lave et dyk ind i nogle, hvad skal man sige, teknikaliteter. Altså, jeg tænker på det her spørgsmål. Hvad er den her sammenhæng mellem penge og krig? For der synes at være en næsten urgammel sammenhæng mellem penge og krig. Mm. Og hvad er det egentlig, de her penge? Altså, jeg vil jo sige, at penge for så vidt er et neutralt medium. Det kan, ligesom alle andre ting her på jorden, ligesom en pistol, en kniv, et æble, whatever, bruges til enten at skabe en masse gode ting, men også til at lave en masse forfærdelige ting. Ikke? Mm. Og det er intentionelt. Den intention, man lægger i det, kommer til at afgøre, hvad det bliver. Ikke? Ja. Så, og det virker jo som om, at vi lever i en verden, der hele tiden kredser omkring det her med krig. En anden ting, man vel kan sige om penge, det er, at de er gode til at skabe slavelignende forhold, fordi de lægger en lænke om foden på dig. Ja. Det er jo sådan, de ofte bliver brugt, når de er et våben eller et redskab til udnyttelse. Jeg synes, du skrev det meget godt i en artikel med den der, enten er det en dødskult, altså, eller også er det en livskult. Ikke? Altså, alt efter, hvordan om du har et pengesystem, der er baseret som gæld, som skal betales tilbage med nogle renter, der ikke er produceret, og derfor ikke kan lade sig gøre. Og det er det, vi har i Danmark. Eller det er produceret som kredit, uden renter, med sikkerhed i landets produktion og naturressourcer, som Gaddafi gjorde, som Japan gjorde fra 45 til 1990, som Hitler gjorde fra 33 til 45. Ja, like it or not. Like it or not. Som Canada gjorde op til Trudeau's, den nuværende premierministers far, ja, nu skal fjernede det i 70'erne, tror jeg det var. Ikke?
Og der kan du se, at alle de gange, hvor man... Som Taiwan har gjort. Taiwan, de har økonomi. De har en økonomi, der svarer til Tysklands mellem 33 og 39. Har de det stadig den? De har stadig pengeskabelsen. Ja. Og så er de en ikke-nation, så de er fucking ligeglade med, om... Så de er ligeglade med, om de bliver beskyldt for hvad som helst, fordi de har ikke nogen ambassader. Nå, så har de et konsulat. Vi tjener jo penge alligevel. Og hvis de sidder på 60-70% af verdens produktion af computerchips, alle har brug for computerchips, så de er ligeglade med, om de er et anerkendt land eller ej. Ja. Interessant. Ja, helt sikkert. Ja, og Japan siger du. Kan du prøve at forklare lidt om, hvad det var, den japanske økonomi, hvordan den adskiller sig fra vores økonomi? Altså... En bog, eller der er også en god video om det, af Richard Werner, der hedder Princess of the Yen, jeg kan anbefale, ikke? Altså det, der var specielt, det var, at de havde det jo kun til 1990, fordi der fik de jo så med deres sædvanlige metoder med at infiltrere medierne, og ved at få placeret nogle japanere, der havde været på amerikanske universiteter i vigtige positioner i den japanske administration og regering, fik de flyttet pengeskabelsesprivilegiet fra Finansministeriet til Bank of Japan. Fordi før det, så var det Finansministeriet, der gav ordrene og instrukserne til Bank of Japan. Og det gjorde det, at de havde sådan en window guidance, hvor de sagde, hver eneste sektor i økonomien, der lavede de et minimumsniveau og et maksimumsniveau til udlån. Så lavede de sagde, okay, næste år, så skal vi have udlån til boliger for eksempel. I skal minimum så meget og maksimum så meget. Men de lavede altid minimum meget højt. Og fiskeriproduktion, minimum så meget, maksimum så meget. Bilproduktion, og det var hele tiden meget højt, så der var altid penge nok. Så længe du havde et eller andet, du producerede et hus, du producerede fiskeri, du producerede biler, du producerede et eller andet, så kunne du altid få finansiering. Det var stensikkert. Og det gjorde jo, at japanerne lavede et økonomisk mirakel. De var jo totalt jævne med jorden i 45. Fuldstændig smadret. Ja. Og så gik det godt hen i 1990, og de nærmest de er jo verdens førende økonomi på alle mulige lederkanter. Ikke? Ja. De er i gang med at opkøbe hele Californien og det ene eller andet, ligesom kineserne er i dag. Ikke? Og det skulle der så sætte en stopper for. Og det bedste, du kan gøre, det er selvfølgelig at fjerne pengeskabelsesprivilegiet. Og i stedet for, at du producerer gældsfri penge uden renter, med sikkerhed i produktionen, og som du således, at du skaber reel vækst, så laver du det om til, at det er en centralbanks system, hvor det er produceret som gæld, som skal betales tilbage med renter, som ikke er produceret. Og det gør jo så, at det bremser jo hele væksten. Ikke? Og der kunne du også se, altså Nikkei har jo ikke nået op på det niveau, det var altså det japanske aktieindeks endnu siden 1990. Ikke? Så det var faktisk, de havde det, man kunne kalde for en ægte nationalbank på det tidspunkt der. Så siger Finansministeriet styrede pengeskabelsen. Det var ligesom en folkeret nationalbank, ja. Og det er sådan lidt nøglen til at forstå, hvorfor at... fordi jeg ved, at du fokuserer meget på begrebet pengeskabelse. Ikke? Jo. Det er en nøgle til forståelsen af, hvad man kan gøre, og hvorfor det er svært at gøre noget. Men igen, jeg anbefaler at læse din artikel, fordi det er nemlig rigtigt, du skriver. Det er enten den ene måde at gøre det på, eller den anden måde. Ja. Og den ene måde, den vi har i Vesten, det er virkelig en ondskabsfuld måde, fordi den er baseret på gæld, og penge bliver produceret, når vi optager et lån nede i banken. Det er der mange, der ikke ved. Jeg selv fandt jo først ud af det for 3 år siden, og det var blandt andet dig og nogle af vores fælles venner, der var skyld i det. Jeg vågnede op og lærte noget om det. Men det, der var interessant for mig, det var så, at jeg havde jo så har en tidligere kollega, som jeg snakkede med her for et år siden, som læste Ph.D. i økonomi på Københavns Universitet. Han vidste det heller ikke. Og vi snakker altså om en sådan rigtig 12-talsdreng, ikke, som virkelig, virkelig var skarp. Jeg arbejdede sammen med ham i Danske Bank. Ikke? Man fatter næsten ikke, at det har kunne lade sig gøre, og skabe nogle skyklapper. Ja, jeg vidste det ikke. Jeg har været bankmand i 30 år. Jeg vidste det ikke. Han vidste det ikke. Og så en af mine gode venner, tidligere kollega fra Credit Suisse, som er i Guinness Books of Record, fordi han kunne 34.000 pi, ikke? Og han har bygget sin egen stjernekikkert, han er gæsteprofessor på Oxford University, og det ene andet. Ham var jeg så over besøg også her for et par år siden, og spurgte ham ad. Han vidste det altså heller ikke. Og vi snakker om, det er jo helt vildt, ikke? Hvordan vi, hvis alt det garbage, du får ind, den information, du får af garbage, så hjernen tror, at det er det, man arbejder med, ikke? Og man kan jo sige, at når de kan tjene så mange penge på
pengeskabelsen, det er jo ikke kun det, at de kan lave penge ud af den blå luft og bestemme, hvem der bliver rige og fattige. Altså, dels kan de jo bestemme det. De kan jo for eksempel sige, du får lov at låne en milliard til at investere i boliger, men jeg får ikke, eller omvendt. Mm-hmm. Så gæt, hvem er os, der bliver rige. Ikke? Så de kan bestemme decideret, hvem der bliver rige og hvem der bliver fattige. Det kan de 100%. Men det, der er det aller værste, det er, de kan også bestemme, hvilket land, der bliver rige og fattige. Fordi hvis de nu lige pludselig siger, som de gjorde i 2008, hvor i USA, de fjernede 500 milliarder dollars fra pengemængden på sådan her. Det var koordineret angreb på Amerika. Alle bankerne i USA fjernede, eller de vigtigste banker, nogle af bankerne, fjernede 500 milliarder dollars. Og så kollapsede jo fuldstændig pengesystemet. Og Bear Stearns gik konkurs, og Lehman gik konkurs, AEG og alle mulige forskellige firmaer. Mm-hmm. Og så gik de jo så ind i kongressen og sagde, nu skal vi have en bailout, mm-hmm. og det skal være på 780 milliarder dollars, ellers så bliver det ligesom i Wall Street Crash i 1929. Og så turde kongressen ikke andet end at stemme for, og så fik de her, alle de her banker, der havde lavet det her angreb, de fik 780 milliarder dollars i Troubled Asset Repurchase Program, tror jeg det hed. Og de penge lånte de så til 0% i Federal Reserve. De var bare printet ud af den blå luft, ikke? Med sikkerhed. Det bare, jamen hermed skylder den amerikanske stat 780 milliarder. Det er ligesom hvis det var et IOU, ikke? Altså hvis du havde siddet og spillet poker, og jeg så tabte 780 kroner, så skriver jeg skylder dig 780 kroner, værsgo, ikke? Og så kan du komme og sige, Mads, nu vil jeg gøre det mine penge, ikke? Og det er præcis det samme. Altså, den amerikanske stat sagde bare på vegne af den amerikanske folk, ikke den amerikanske stat, Federal Reserve, den privatejede amerikanske centralbank, som hedder Federal Reserve, skrev. Som blev kuppet i 1913. De skrev, at den amerikanske folk skylder hermed 780 milliarder dollars, så gav de dem til bankerne. Bankerne tog, de lånte dem til 0%, så købte de brasilianske obligationer for pengene, og når de måske fik 7-8% i rente, og når du køber for 780 milliarder dollars af et lands obligation, nu er jeg jo gammel obligationshandler, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad der sker, så stiger prisen, og den stiger meget. Mm. Og den stiger både på obligationerne, det vil sige, at renten falder, de får en kursgevinst på obligationen, de har købt, men de får også en kæmpe gevinst på valutaen. Fordi hvis du køber for 780 milliarder dollars brasilianske real, som er navnet på den brasilianske valuta, så stiger den også. Så der fik de yderligere en 30-40% gevinst. Så de tjente altså, de tjente 7% om året i rente, de tjente 40% på valutaen, og det var en total windfall games for dem. Ikke? Og det var bare en lille del af det. Man regner med, at de plyndrede verden for omkring 30.000 milliarder i den her finanskrise. Det var ikke, hvad de tjente på det. Så altså, wow. det er jo mind-boggling. Og det er det, de tjener penge på. Det, de tjener penge på, det er frem for alt det her med, at de kan kreere en kæmpe vækst og så en kæmpe recession. Op og ned, op og ned. Hvis du ved, hvornår de kommer, så er det jo nemt for dig at sælge alle dine værdier, inden du laver en recession. Ikke? Som de her mennesker, der ejer, eller dengang i 1929, ejede Federal Reserve, det er de samme familie, der ejer dem i dag, i 1929, jamen de havde solgt alle deres aktier, alle deres fast ejendom, og så sad de bare og ventede. Nu fjerner vi lige halvdelen af pengemængden, og så kalder vi alle lån ind, og så ser vi bare, hvordan det hele det falder. Alle priserne falder. Der er ikke nogen køber, så falder priserne. Ikke? Og så kunne de jo så opkøbe kæmpe landområder, og bondegårde, industrier, virksomheder. De kunne købe alt, hvad de ville. Fordi når du ejer bankerne, så kunne du også låne penge til dig selv. Yeah. På vegne af det amerikanske folk, som du lige har udplyndret. Jamen altså, jeg kan godt forestille mig, hvis folk, der hører det her, de tror, at det er løgn. Det er mind-boggling ondskab, altså. Ja, og bankfolk vil også sige, det har jeg sgu aldrig hørt om før, det her. Der er nok mange, der nok vil sige det. Ja. Ja. Altså nu var Ben Bernanke var jo ude få år før crashet i 2008. Den tidligere centralbankchef for Federal Reserve var ude at sige offentligt, at han indrømmede, at Federal Reserve stod bag crashet i 1929. Så de har altså selv indrømmet det. Det er ikke bare en konspiration, jeg siger. Nej. De kommer fra deres egen mund. Og det var en bevidst skabt crash, en boble, der skulle briste. Og så står han og siger, og jeg tror, han mente det. For jeg har selv mødt ham, jeg har haft et møde med ham i 2004 i Paris, hvor jeg var mødt ham sammen med en professor fra London i økonomi. Og vi sad og snakkede sammen. Og jeg tror, han mente det, da han sagde, han grinede og sagde, jamen, vi lover, vi aldrig gør det igen. Jeg tror, han mente det. Jeg tror ikke, han vidste, at de ville gøre det igen 2 år senere. Jeg tror ikke, han vidste. Jeg tror bare, han var sådan en
byråkrat, ikke? Som havde et godt job, ikke? Var glad for og karriere. Man, ikke? Man må jo formode, at der i den her branche findes nogle meget, hvad skal man sige, et meget etableret netværk af sluser for hvad man ved og hvad man ikke ved. Altså en need to know basis, ikke? De er jo alle sammen, som du siger, teknokrater et eller andet sted, og dermed har de også en opdragsgiver, ikke? De udfører et teknisk stykke arbejde, ikke? Præcis. Og det er vel det, som man kan sige karakteriserer mange bankfolk. De er sindssygt dygtige til teknikaliteterne og de her manipulationsting, for dem har de jo lært, da de gik i skole. Ikke? Men hvad det egentlig er for et apparat, og vi kan jo spørge, hvor langt tilbage i tid går det her, og så bliver det jo igen svimlende, for det er jo årtusinder, vi snakker om det her. Ikke? Vi kan selvfølgelig ganske kort sige, at der hvor vi kan spore det tilbage til, det er i slutningen af, hold nu fast, det sumeriske rige, der transformerer sig til det, vi forstår ved Babylon. Ikke? Der indfinder den her form for økonomi sig, hvor man begynder at forgælde. Det er også her, man kan sige, at det her univers, selv et billede af altså dødsuniverset, ikke? Sjovt nok hedder en rente mortgage, og ordet M-O-R-T, det betyder død på engelsk. Mortgage, hvad er det for noget? Ikke? Det er jo indbygget i ordene næsten. Ikke? Så det er dødsrenter. Ikke? Man kan så sige, at dengang havde en forståelse af, at man ikke kunne drive den ud over kanten, så man var nødt til at lave et jubilæum en gang imellem, og have, hvad skal man sige, clear alle renterne. Ikke? Det er der ingen forståelse for i dag. Så selv da det her system opstod i Babylon, så sker der så det længere op i historien, at der ankommer det romerske rige og begynder at hente slaver ind. Og nogle af de her slaver er jo kaldæer eller babylonere, som jo ikke bare er arbejdsfolk eller krigere eller slaver, der render rundt i mudder. Det er folk, som er dygtige mennesker. Ikke? Og de får sig en karriere i det romerske statsapparat, fordi de bliver frigivet som slaver på et tidspunkt og stiger op og bliver og transformerer hele det romerske system i virkeligheden. Ikke? Det er også det, man ser, at de går til den her guldstandarden, som jo er underlig noget, fordi igennem hele det her område i Lille Asien og Mellemøsten og Byzans og helt over til Kina, mener man, at det var sølvstandarden, der var. Og i de gamle romerske rige var det faktisk kobberstandarden. Det er altså ikke så sjældne metaller. Guld er det mest sjældne metal, ikke? Jo. Hvis man havde brugt platin, så havde man... Men det var næsten for meget det gode, ikke? Ja. Jeg tror ikke, man brugte den gang. Man kunne udvinde det. Det kræver meget høj temperatur, ikke? Men guld var i hvert fald en... Og det satte de her folk sig på. Da mongolerne så ankommer, så siver de her folk, de vælger at fortrække. Og der er forskellige teorier om, hvorfor de gjorde det. De flygter måske for at sikre deres velstand. Måske stod de ledtog med mongolerne. Det er i hvert fald Lyndon LaRouche, amerikansk politiker og filosof, må man næsten kalde ham, ikke? Som har en idé om, at de simpelthen stod i ledtog med mongolerne. Det var deres ISIS-invention eller intervention af fodfolk, boots on the ground. Ikke? Ja. Men under omstændigheder så fortrækker de her folk sig op til lagunen, og det er dem, der senere bliver til venetianerne. I Venedig, der opstår det her banksystem, som vi kender som deposit banking, ikke? Altså, netop det her med, at man kan opsamle penge, man kan udstede et gældsbevis, og man behøver egentlig ikke have nogen commodities på det efterhånden, fordi man kan bare blive ved med at cirkulere de her penge, ikke? Og der har vi hele... Du kan fortælle i mange teknikaliteter om fractional reserve banking, og hvordan man kan multiplicere penge på næsten magisk vis. Ikke? Og man kan jo godt sige, at det faktisk er en form for babylonisk magi, som man udøver, når man laver de her pengeting. Det er næsten magisk, det der sker. Fordi puff, de kommer ud af den blå luft. Det er jo næsten ved en tryllestav. Ikke? Og de her venetianere ved vi så senere siver, fordi når man fordriver den fra Venedig, det gjorde man i 1500-tallet, ikke? Hvor alle er sure på dem. Ikke? Alle europæiske stater er så trætte af deres intrigante diplomati og deres misbrug og deres pengemanipulation, deres løgne og deres politiske mord og værksætning af krige og udplyndringer. De står jo bag, korstogene. Der har vi jo venetianske
pengefolk, ikke? Som jo, det koster skide mange penge at lave sådan en korstog der. Ja. Soldaterne skal jo have penge, ikke? Klart. Hvem kunne betale for det? Det kunne konger og kejser jo ikke gøre i Europa, fordi de, altså, de har jo brugt jo penge til andre ting. Mm. Men det kunne de venetianske bankfolk. Ja. Og de er jo mere end villige til at finansiere det. Og så dirigerer de i øvrigt det fjerde korstog i retning af Konstantinopel, som de smadrer, ikke? Ja. Fordi så er vejen jo åbnet til Sortehavet og hele det der område der, ikke? Ja. Ikke? Men vi kender jo venetianske handelskultur og deres krydderier og deres silkerute ting der, ikke? Marco Polo og alle de her ting der, ikke? Så de satte sig jo på det, som man kunne kalde for søimperiet. Ja. De er jo et sejlende folk, ikke? Jo. Det er jo det, det angloamerikanske imperium stadigvæk den dag i dag. Og det er jo søimperiet. Det britiske imperium, hvor forsvinder de folk ind? De flytter sig til Amsterdam. Mm. Her ser vi endnu en udvikling på bankvæsenet, ikke? Jo. De flytter sig til City of London. Ja. Ja. Så har vi det her... Dutch British Empire, som man kan kalde det, ikke? Og vi har jo snakket om ostindiske kompagnier, ikke? Ja. Og vi har jo så senere den industrielle revolution, ikke? Og det er skabt på baggrund af de her Dutch British ostindiske tiltag der, fordi det er jo hele imperialismen. Ja. Imperialismen finansierer industrialismen. Det er sådan at den kunne ikke opstå uden imperialisme. Først skal man plyndre en hel masse ressourcer, og så skal man skabe den her industrielle revolution. Mm-hmm. Og så har vi det, som vi kunne kalde for kapitalisme, eller hvad det nu er for noget, ikke? Som opstår i kølvandet på det, og så flytter de videre til Wall Street. Og så har vi det her finansoligarki, som endnu en gang er trængt. Og hvor skal de nu tage hen, ikke? Der er jo ikke flere steder at flygte hen. Ja, så kan de begynde at tænke på, om de skal grave sig ned i jorden, eller flyve til ude i yderrum, ikke? Ja, men det er jo en slags pirater. Altså, det er jo... Det er pirateri. Vi er jo helt tilbage til, du ved, det første landbrug, hvor man havde sådan noget, hvor man sved jorden af, ikke? Jo. Og så dyrkede man, og så tog man det videre, så fældede man træerne, og så sved man det her videre. Altså, det var bare ødelægger naturen, ikke? Jo. Og det er jo det, de gør. Altså, de går fra land til land og smadrer og ødelægger og forurener og stjæler, og så går de videre til det næste land. Det er jo sådan som en parasit opfører sig, ikke? De er simpelthen parasitter, det er de virkelig. Ja. Og det skal bare stoppes, altså. Det mener jeg virkelig. Hvilket jo selvfølgelig altid er nemmere sagt end gjort, ikke? Fordi det her er jo et meget omfattende projekt. Det er jo et kolossalt kulturskred, der skal sættes i gang. Og som jeg vil påstå, er sat i gang. Ikke? Vi kan se nu tegnene på, at det begynder at rykke sig. Ikke? Det kan være, det er lidt ligesom du sagde der i 1500-tallet. Ikke? Altså, det der sker, når du har det her det onde pengesystem, ikke? Hvor det er baseret på renter, som ikke kan betales tilbage. Altså, hvis du forestiller dig, at der er 10 personer i et land, og de alle sammen låner 1 million, og de skal betale 1 million og 100.000 tilbage. Ikke? Hvor kommer de sidste 100.000 fra? Ikke? Altså, de findes jo ikke. Så derfor er det er lavet til, at ligesom hvis man sidder 4 mennesker eller 5 mennesker og spiller matador, der er altid en, der ender op med alle pengene til sidst. Ikke? Ja. Og det er designet til det. Og det, der så sker igennem historien, det er så, at dem, der har stået for kapital fremskaffet, det har så været jøder, det har været tempelridder, og det har været venetianere og flere andre. Ikke? Og de er blevet smidt ud igennem tidens løb. Er de jo blevet smidt ud? Der har jo været blevet ryddet op i mange af de her lande, hvor de nu stopper festen, ikke? Og nu vil befolkningen ikke finde sig i det behandling mere. Og jeg synes, der er noget, der tyder på, at det ligesom er noget af de der ting, der er ved at ske i dag. At der er kommet et alternativ til IMF over i Asien nu. Altså alle de her sanktioner, der er på Rusland, gør, at Rusland har allerede lavet en ny pendant til SWIFT. Du har BRICS. Ja, de har allerede afprøvet den, fordi den baserer sig nemlig på quantum computing også, og et helt nyt system, der kommunikerer via satellitter. Okay. Og den er stærkt krypteret, fordi det er jo det her kvantecomputersystem, som kan lave en helt uhørt grad af kryptisering. Ikke? Okay. Det skal jo være meget, meget sikkert for. Og de har allerede mellem 2 russiske banker, har de lavet de her fuldstændig ubesværede transaktioner. Ikke? Så de har nu afprøvet det og er klar til at sætte det i værk. Ikke? Okay, ja. Ja, så jeg synes, der er meget, der tyder på, at tiden er moden til, at den her oprydning, den kommer til at ske nu.
af det her, ondskabsfulde, som det vitterlig er, pengesystem, som vi har i Vesten. Ikke? Og der er ingen tvivl, om, at de vil forsøge at hente det tilbage, fordi de ser jo, hvad der foregår. Ikke? Men det kan også være, ligesom du har beskrevet, at NSA jo faktisk kan være et backlash, fordi de her informationer kan jo også bruges til noget andet. Så kan deres næsten desperate tiltag, og deres, altså vi mener et eller andet sted, den her oligarkiske fortalsvælde, som behersker især Vesten, ikke? Ja. At den næsten giver bagslag, eller giver bagslag, fordi de kommer til i desperation at blotte sig og lave uoverlagte handlinger, gør tingene alt for hurtigt, det bliver alt for overtydeligt, at det er mega ondskabsfulde, det de har gang i. Alle folk kan nu se det. Medierne er jo ikke bare corporate media. Det er et helt forgrenet netværk af andre medier, andre informationskilder, som er meget ops på, hvad der foregår. Ikke? Der er i, hvad hedder det, jeg tror det er RT.com, de har et program, der hedder Watching the Hawks. Ja. Altså, vi holder øje med de her høje lige øjeblikke, hvad alle de gør. For hvad de ikke bryder sig om, det er, når der er fuldt belysning på den. Ikke? Mm-hmm. Det er jo mørke mænd, vi snakker om her. Ja, helt sikkert. Og kvinder i visse tilfælde jo. Og der tror jeg, det er smart, den måde, de gradvist kommer ud med memoerne, og den måde, Wikileaks har gradvist kommet med. Wikileaks har jo ikke taget fejl i 10 år, og jeg er ret overbevist om, at Wikileaks er en produkt af White Hats i NSA, og måske også CIA. Altså, at Julian Assange, det er ikke bare en enkelt mand, som bare lige har besluttet sig for, at nu vil han være frihedskæmper. Jeg tror, det er med enorm systematisk eller systemisk backup fra gode kræfter i USA. Det er den konklusion, jeg er kommet frem til. Ikke? Ja, ligesom du siger, at der har været militærfolk inde og prægtige folk på skolen, fordi hvem ved, hvordan det vil sige at føre en storkrig, for eksempel? Det ved militæret sgu. De ved godt, hvad det vil sige at få kolleger tilbage i body bags. Ikke? Jo. De ved godt, for eksempel, hvis de, som The Neocons gerne vil indlede en decideret konfrontationskrig med Rusland, det bliver med så mange smæk. Jeg ved ikke, om vi kan sige om vinder og tabere, men det bliver bare så helt forfærdeligt backlash. Der er en stor forskel på Rusland og USA, og det er, at Rusland, de kæmper for overlevelse. De kæmper af stolthed. De er motiveret af andet end penge. Ja. De har en ekstrem høj uddannelse i Rusland. Et virkelig god uddannelsesniveau. Meget, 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 meget højere end meget USA højere. Og Europa. Ja. Og så har USA jo noget andet. Det er, at de er et kleptokrati. Og det skrider igennem hele vejen igennem. At når der forsvinder de der 21.000 milliarder dollars, men meget af det er jo simpelthen bare fuldstændig dårlig management. Altså, der er nogen, der har ligget, du ved, i de rigtige kister, i de rigtige loger, i på Yale, eller hvor den nu er, de ligger i deres... I bare røv. Ja, med bare røv, eller hvad de har, ikke? Og med en sløjfer, bip! Ja, som de nu gør i deres ritualer. Og de skal så få lov at blive rige, ikke? Ligesom alle de andre. Og du har eksempler på, at soldater i Irak... for at vide, amerikanske soldater, de må ikke vaske deres eget undertøj, fordi de har USA's militær har en kontrakt med en amerikansk firma, at de skal gøre det til $15 parret. Mm. Altså, så det er sådan fuldstændig helt ude af proportioner, hvad der bliver betalt, hvad det amerikanske militær betaler. Så det er sådan en, det bliver udsuget. Og det er også derfor, når vi køber de der fly, et eller andet fly for 90 milliarder, jamen de kan ikke engang flyve jo. Nej. De er fuld af fejl. Hvorfor skal de også kunne flyve? Det er jo ikke vigtigt, at de skal flyve. Okay? Der er jo nogle krig, nødvendigvis. Det er ligegyldigt. Det vigtige er, at Danmark skal betale en skat. Danmark skal betale 90 milliarder til USA. Det er kaldt beskyttelsespenge. Ikke? Mm. Ligesom Tony Soprano, en gangster i Chicago, der går ned til de lokale restauranter og siger, så skal du lige betale 10% af din omsætning. Beskyttelsespenge, for ellers så kommer der nogen og brænder din restaurant af. Ikke? Og det er det, Danmark betaler bare, ligesom når vi sælger vores vaccinebyrå til en eller anden kompani i Saudi-Arabien for 15 millioner kroner. Hvad sker der altså? Hvem gør sådan noget? Gør sådan noget? Altså, og det er et eksempel på det kleptokrati, vi lever i Vesten. Og derfor tror jeg, at hvis USA og Rusland går op og slås, så får USA mega mange tæsk, ikke? Fordi jeg tror simpelthen, jeg tror ikke, at de er motiveret til at lave noget, der virker ordentligt. Selvfølgelig har det noget helt vildt teknisk, det har sikkert masser af gode ting osv. Men jeg tror bare, at det skinner igennem,
at det er for let for dem. De er fede, de er dovne, ja. Ja, og deres soldater ved ikke, hvordan de slås for. De har kun én metode at slås på, og det er, du bomber bare det hele fuldstændig. Du bomber, du jævner det med jorden. Ja. Det er det eneste strategi, de nogensinde har haft i alle de krig, de har haft. Ja. Det er bare bombe hele lorten. Ja, og det er skakspillets strategi. Du rykker dine ting frem, og så myrder du fjenden, ikke? Ja. Hvorimod nogle af deres fjender, det så man jo blandt andet i Vietnam, ja. Og andre steder i verden, hvor USA rent faktisk har tabt krige, det vil ikke indrømme det. Mm. Hvad så de der? Det var ikke skakspillet. De spillede Go. Mm. De spillede efter Sun Tzu's regler. Ja. Nemlig røg frem, og så trækker vi os tilbage og giver rum til den, og så nakker vi den, ikke? Jo. Det var en helt anden smart, hvad skal man sige, guerillataktik, der blev ført der. Og så kendte de ikke landskabet, ikke? Ja. Jeg tror, der er mange amerikanske militære nu, der siger, at det er jo slet ikke den måde, de ser sig selv på. Der er mange amerikanere, der elsker Amerika. De er stolte af Amerika. De ser sig selv i Amerika som de store saviors af 2. verdenskrig. Yeah. Og nu kan de jo så se, at det bliver sværere og sværere at have den holdning. Ikke? Yeah. Altså, fordi, altså, okay, så myrdede vi lige 15 millioner tyskere fra 45 til 48. Okay, det var en svipser, og Hitler var også ond. Ja, det lader vi lige være. Ja, ja. Og så tog vi til Korea, og der myrdede vi lige 20% af befolkningen og jævnede samtlige byer med jorden. Samtlige. Og jeg mener, fuldstændig med jorden. Ja. Okay, det var nok også en fejl. Okay, så tog vi til Vietnam. Okay, der bombede vi så hele landsbyer og byer og regioner med napalm og fosfor og hvad ved jeg, og myrdede yderligere 3 millioner mennesker. Okay, det var også en fejl. Okay. Og blive men nu er det blevet sværere og sværere, ja. Ikke? Og nu er der røget 4 millioner muslimer fra 2001, ikke? Og der tror jeg, at der er nogle amerikanere, der siger, nu stopper det altså, nu må det være nok. Ja. Og det, også, det, også i kreds, højbaserede folk inden for militæret må sige, det her, det er ikke det, vi skrev kontrakt på. Det var ikke det, vi gik ind i militæret for. Jeg ved, der findes pensionerede generaler og admiraler, der fortæller om de her ting. Da de først opdagede, hvad de var med til, det er jo en parallel til det, du siger, at selv folk forholdsvis højt baseret i finanssystemet måske ikke har anet, hvad fanden der er foregået. Ikke? Ja. Så har de her generaler heller ikke vidst, hvad det egentlig var, de slås for. Nej. De vidste bare, at vi gør det gode ude i den her verden, fordi det havde man nu en gang sat sig ned efter 2. verdenskrig og besluttet, at vi kan jo ikke bare gøre, ligesom vi gjorde under 2. verdenskrig længere, fordi folk er trætte af krig. Det må hedde sig, at vi bringer demokrati og fred og oplysning til den her verden, ikke? Via de gode kræfter. Ikke? Mm. Og det har generaler og admiraler jo også troet på, for de er jo bare også en form for teknokrater, ikke? Det er så blevet til, at de først har troet på det, og så har de håbet det, og nu er det gået op for dem, at det passer ikke. Altså, det der er specielt, jeg kan synes, sammenlignet med bankfolk og militærfolk, det er noget med en mand er en mand og et ord er et ord. Altså, ja. det som jeg ikke kan forklare folk, der ikke selv er bankfolk, og i hvert fald ikke jurister, det er, at jeg kunne ringe op til en bank, jeg aldrig havde handlet med før, og tale med en mand, jeg aldrig havde snakket med før, og så kunne jeg bede om en pris for 500 millioner. Og så kunne jeg sige, den køber jeg dig, eller dem sælger jeg til dig. Og så siger han, det er i orden. Så done. Og 3 dage senere, så bliver der ført 500 millioner fra min bank til ham, og han fører 500 millioner obligationer over til mig. Og det er gjort på lige så hurtigt, som jeg har snakket nu. Mm. Så er der handlet 500 millioner. Hvis jeg siger det til en jurist, så kan de ikke forstå det, fordi skal du ikke først have en kontrakt? Og skal du så ikke være helt sikker på, at den skal stemples? Og skal den så ikke godkendes? Og skal du så ikke sige, at den anden er helt sikker på, at det gør det? Og skal der så pengene så ikke deponeres et sted først, hvor der er en tredje part? Altså, juristerne, de kan sagtens forstå at lave alting kompliceret, ikke? Men i den rigtige verden, som den måde, som har jo gået tilbage, du ved, hundredvis af år, der den måde, det foregår på, det er en mand af en mand af en ord. Hvis der er en handler fra den bank, hvis de ikke gjorde det, som hvis I overholdt den handel, så var de færdige i branchen jo. Ja? Og det, der er specielt, hvor jeg vil sammenligne med det, jeg vil med det, det er jo det samme i militæret. Fra gamle tid af, der har du lavet handler. Hvis nu du var svensker, og jeg var dansker eller omvendt, og vi havde en aftale om, at vi overgiver os under de her de betingelser, jamen så overholdt man det. Altså hvis vi havde lavet en aftale om, at hvis du overgav byen til mig, så ville jeg ikke brænde byen ned over og voldtage alle kvinderne og stjæle alle pengene, så ville vi lave en anden aftale. Så overholdt man aftalen. Og det man så med Gaddafi, og Gaddafi var et godt eksempel på, hvor det er gået op for befolkningen, for verdens ledere, hvor ondskabsfulde deep state i USA og Vatikanet og City of London er. Ja. Det var, Gaddafi havde jo aftaler med dem alle sammen. Du har jo videoer med ham,
hvor du kan se, hvordan han taler med, med Tony Blair fra England, og med Sarkozy fra Paris, og med Obama, og de er jo helt klar, altså, det er jo totalt aftaler, hvordan det hele er. Han dropper alle sine masseødelæggelsesvåben, han havde jo også et program, hvor han havde forskellige masseødelæggelser for at forsvare sig, men det behøvede han ikke, for han havde lavet en aftale, en mundtlig aftale, ligesom hvis jeg handlede en halv milliard med en bank, og alle de aftaler blev brudt, for både englænderne og franskmændene og amerikanerne, de bombede ham jo. Han kunne ikke forstå det. Og Lockerbie-skandalen, hvor han blev beskyldt for at have stået bag det her terrorangreb op i Skotland, det er jo nu veldokumenteret fra skotske politifolk, at han ikke stod bag. Og det var CIA, og, eller også var det Mossad, det var i hvert fald en af de to. Jeg tror, det var CIA, der stod bag. Og de framede Gaddafi, og Gaddafi betalte, jeg tror, det var 40 milliarder, eller også var det 15, jeg kan ikke huske, 15 eller 40 milliarder dollars, I erstatning, for han sagde, vi har ikke gjort det, men vi er nødt til at betale det, for at komme ind i det gode selskab. Hvilket så faktisk blev misbrugt som en indrømmelse. Det blev så misbrugt som en indrømmelse, men han gik ud til sin egen befolkning og sagde, det passer ikke, vi har kun gjort det for at komme ind i det. Og nu er det så også bevist, at han blev vindiceret. Ja. Han stod ikke bag det terrorangreb. Nej. Ikke? Nej. Men det, mit pointe med det, det er, at når alle de andre regeringsledere rundt omkring i verden, Xi Jinping og Putin, Duterte, hvad de hedder alle sammen, ikke? Når de ser, at Tony Blair og Sarkozy og Obama, de myrder ham på den måde, som de gjorde det på. Ja. Så tænker de, ved I hvad? Så går den ikke længere. Game over. Og da han blev slået ihjel, der sagde Putin, Syrien, dem rører I ikke. Ja, nemlig. Og der var en helt klar streg i linjen, præcis som jeg ville have gjort, hvis jeg var bankmand, og der var en eller anden bankmand, jeg havde handlet en halv milliard med, som prøvede at komme ud af den. Ja. Så var en streg i handlen, så var den bank var bare færdig. Mm. Og det de gør nu med USA, det er, vi stoler ikke på jer mere. Nej. Vi kan ikke bruge sådan noget. Nej. Og det blev helt klart vist til Obama, da han kom på det sidste G20-møde. Han var jo ude i Kina, kan du huske det? Ja, det var det. Han var gået ud af bagenden på flyveren. Ja. Og kineserne nægtede at give den røde løber. De nægtede at køre en trappe hen til flyveren. Mm. Så han havde kun én mulighed på at komme ud. Enten kunne han hoppe ud og hoppe 3 meter ned, eller også måtte de tage... åbne trappen ud af numsen på flyveren jo. Det var jo, det kunne ikke være værre. Det var symbolisk, ikke? Ja, det var helt klart symbolisk. Den sked ham ud. Ja. Værsgo. Velkommen til Kina. Og du har video af, hvor du ser amerikanske ansatte af Obama står og skriger af kinesiske, der står der, og de siger, det her, det er vores land, I er kommet til. Mm. Opfører jer ordentligt, du. Og så sammenlignet med den behandling, Trump fik, da han kom til Kina for nylig, hvor han fik den store røde løber, og som første statsleder får han statsmiddag i den forbudte by, og for første gang i over 100 år bliver en opera opført i den forbudte by, en speciel teater, hvor der i gamle dage blev ført opera osv. Og der laver de en speciel, for første gang i 100 år laver de en opera til ære for Trump. Ja. Så det er helt klart, at kineserne og russerne og alle andre har simpelthen sagt, vi stoler ikke på dem her, men vi giver Trump en chance. Han får en chance nu, det er helt tydeligt. Ja. Han får en chance, ikke? Vi modtager ham jo med åben hånd, ikke? Ja. Det er jo vanvittigt interessant, den her. Altså, fænomenet er svaret faktisk til, at hvis jeg bor ude, og det gør jeg bor ude på landet, og så kører jeg en brugt bil af en privatmand, der bor 5 kilometer op ad vejen, ikke? Mm. Han gør sådan set bedst i ikke at snyde mig, for hvis han gør det, så har han et rygte på hele halvøen, jeg bor på, at ham der, han har altså snydt befolkningen. Men hvis jeg købte en brugtbilsforhandler inde i storbyen og sådan ting, så kan han jo tage mig i røven, ikke? Så det er jo lidt, svarer lidt til det der. Der findes stadigvæk dybt, om end den er dybt begravet og korrumperet mange steder, en fornemmelse af, at der findes menneskelig hæderlighed, der findes et ord, en mand er en mand, en kvinde er en kvinde, og at det er den egentlige form for kommunikation og transaktion, der bør foregå, og vi må genetablere det her, jeg vil ikke engang kalde det system, det er mere et menneskesyn og et verdenssyn, fordi ellers kommer vi ikke videre. Altså, den magthaverne i Vesten har sluppet af sted med dybt kriminelle handlinger for mange gange. Wow, ja. Det har de altså. Og nu må det slutte med det. Synes jeg.